Hej alle sammen og velkommen til den her video. Så i dag der skal jeg lave et haul, og det er et Berlin haul. Så hvis ikke du har været inde og se min Berlin vlog, så vil jeg linke den op i infokartene, hvis du altså skulle have lyst til at se den. Jeg synes selv det blev en ret hyggelig video. Men ja, jeg har faktisk købt en masse ting i Berlin, hvilket jeg faktisk overhovedet ikke havde regnet med, men det var fordi at jeg egentlig havde i tankerne at kun ville købe genbrugsting, og jeg regnede ikke rigtig med at vi ville sådan finde nogle sådan gode genbrugsbutikker, men der var faktisk nogle gode, så derfor har jeg fået købt nogle ting der, og udover det har jeg faktisk også fået købt nogle ting som ikke er genbrug. Så jeg har fire kategorier i den her video. Jeg har genbrug, jeg har ikke genbrug, jeg har mad, og så har jeg beauty, så sådan to tøjkategorier, og så mad og beauty. Jeg håber, at I vil nyde den her video, og ellers synes jeg egentlig bare, at vi skal til at komme i gang. Så jeg ved ikke helt, hvilken sådan rækkefølge jeg skal vælge, men I kan næsten se den her bunke, som er herovre, så jeg tænker bare at starte med den. Det er genbrugstøjet, og det er sådan lidt også det, jeg sådan synes er spændende selv at se, så det kan også være, det I selv synes er spændende. Men det første, jeg hiver op af bunken her, det er et par jeans, som er så cool, synes jeg selv. Jeg ved desværre ikke, hvad de forskellige genbrugsbutikker hed, så det må jeg ikke hænge mig op på, det er jeg virkelig ked af. Men uanset hvad, så vil I jo alligevel aldrig kunne finde præcis de samme ting som mig, så i realiteten er det også lidt ligegyldigt. Men hvis I ser Berlin-vloggen, så vil I i hvert fald se nogle af de genbrugsbutikker, jeg har været inde i, så det kan være, det hjælper lidt. Men det første er altså et par bukser. Jeg synes, de er mega cool. De er sindssygt lavtallede. De er sådan lidt sådan 2010, hvis ikke sådan 2000-stil-agtige. Sådan mega nice, synes jeg. De minder mig lidt om sådan Avril Lavigne, sådan dengang man selv var lille, hvis det giver nogen mening. Men de er virkelig lavtallede, og så er der det her søde, sådan fine lyserøde halløj på med lidt paljetter. Sådan normalt overhovedet ikke mig, men jeg synes bare, de var mega cute. Og så er de lidt hvide hernede, hvilket jeg også synes er mega cool. Så det her generelt bare en buks, som jeg synes er mega flot. Og jeg ved ikke, hvad der skete. Normalt kan jeg sådan der aldrig passe bukser, men eller det kan jeg godt, men der skal bare ret meget til, for jeg finder et par, der passer mig, og de her passede bare fucking godt. Så det var bare mega heldigt. Det næste fra bunken er også et par bukser. Og igen, mega mærkeligt, at jeg kunne finde bukser, men jeg var bare mega heldig, tror jeg. De er sådan lidt kontorbuks-agtige, og jeg kan ikke helt finde ud af, hvad jeg synes om dem. Sådan, jeg købte dem kun, fordi at jeg kunne få dem ret billigt, fordi jeg pruttede med ham, der manden inde i den der genbrugsbutik. Og så sådan, sagde jeg sådan, ej, jeg skal ikke have dem, fordi jeg synes, de er lidt for dyre. Så var sådan, okay, fint nok, du kan godt få dem til den billige pris, og så købte jeg dem. Men jeg kan virkelig godt lide sådan stoffet i hvert fald. Det er sådan brunt med sådan røde og sådan brunlige, beige og sorte streger. Jeg synes bare, det er ret fint. Så det er jeg i hvert fald glad for, at jeg sådan fik med hjem. Ellers så donerer jeg dem bare til genbrug igen, hvis jeg ikke bliver glad for dem. Det er jo det smarte ved genbrug. Det næste er en hoodie, som jeg synes er mega cute. Da jeg kom hjem, opdagede jeg, at den var lidt mere sådan slidt, end jeg havde troet. Men det går sgu nok. Altså som I kan se, er der for eksempel sådan en hvid plet her. Og en hvid plet her og sådan noget. Men det er jo hvad der kan ske. Og sådan, jeg betalte ikke så meget for den. Så det er okay. Det er bare lidt nederen. Men det er sådan fint nok. Jeg synes den er cool. Og jeg tror jeg kommer til at bruge den ret meget til vinter faktisk. Fordi jeg kan godt lide farve. Og jeg synes det var ret cool. Fordi jeg føler lidt den her matcher til de der jeans jeg viste før. Så det var også meget nice. Den har sådan nogle vildt søde detaljer, hvor stoffet er sådan lidt krøllet her ved lommerne, og det samme er det også ved ærmerne. Jeg synes det er mega sødt. Og så generelt synes jeg bare at det har en vildt flot farve, så den er jeg også mega glad for. Puha, jeg sidder i min seng, og jeg ved ikke hvorfor, mig får helt ondt i ryggen. Jeg føler, jeg sidder dårligt, men det gør jeg bare ikke engang. Det er sådan lidt mærkeligt. Jeg snupper lige en tortilla. Okay, den var stadig lidt varm. Det næste kan I nærmest ikke engang se den rigtige farve, fordi det ser sådan lidt helt forkert ud på kameraet. Men det er en vest, og der har jeg ikke engang taget skiltet af endnu. Den kostede 9 euro, kan I se. Og I kan faktisk se, hvad genbrugen hedder her. Den hedder Humana, eller Humana, eller sådan noget. Trend and Vintage. Men den ser sådan her ud, og jeg synes, den er mega cute. Jeg elsker sådan nogle her veste, og jeg købte den egentlig, fordi jeg ved, at jeg vil komme til at bruge den sindssygt meget til vinter. Jeg har i forvejen en i grøn og sådan hvid, hvor den er sådan stribet. Med sådan også tern, men sådan meget store tern. I har måske set den, hvis I følger mig på Instagram. Den brugte jeg i hvert fald vildt meget her til foråret og også i vinters. Og jeg synes bare, at den her var ret cute. Jeg synes, den er pænere på, end den er, når man sådan lige ser den. Men den var sådan okay billig i forhold til, hvad sådan nogle her koster i Danmark i genbrugsbutikker. Så derfor tænkte jeg, at jeg godt kunne købe den. Det næste jeg købte er en mega cute t-shirt i orange-gul-agtig. Det er en giraf t-shirt. Sådan en giraf derude på savannen. Og jeg elsker giraffer. Sådan der. Det er mit yndlingsdyr. Lige udover sådan hunde, fordi hunde er fantastiske. Generelt elsker jeg dyr. Sådan virkelig alle dyr er fucking søde. Selvfølgelig er der nogle dyr, der er lidt scary. For eksempel slanger og edderkopper og sådan noget. Er lidt nøje. Føler jeg sådan, der er mange scary dyr derude. Men
alt i alt, så sådan, elsker jeg virkelig dyr. Jeg synes, de er fantastiske skabninger, og de er så nuttede. Og ja, jeg elsker bare giraffer så meget. Og jeg fik den her for 3,5 euro, tror jeg. Og jeg synes bare, den er så cute. Den er ret stor. Men jeg tænker sådan, hvis man har den nede i et par jeans eller sådan noget, så kunne den være mega sød. Den sidste genbrugs-item, jeg har, er den dyreste, jeg har. Og det er faktisk også den fedeste nærmest. Det er en mega nice sweater. Den ser sådan her ud. Den er lidt stor, men når den sidder på, sidder den faktisk rigtig godt. Den er uld, går jeg næsten ud fra. Den er virkelig, virkelig tung og rigtig lækker. Den klør også lidt, når man har den på, men det er ret ligeglad med, fordi jeg ved ikke, jeg tror bare, at jeg begynder at vende mig til det, sådan før i tiden havde jeg nogle ting sådan klør, men sådan, jeg har bare begyndt at sådan indfinde mig med det, og så ellers plejer jeg bare at have sådan en langærmet trøje indenunder. Men den koster vist 25 euro, hvilket er sådan okay meget. Det er sådan 200 et eller andet kroner, men til gengæld er den uld, og den er så dejlig, og jeg tror, den er hjemmestrikket, for der er ikke noget mærke i, og det siger også en del om kvaliteten, føler jeg. Og ja, den er bare virkelig, virkelig fin i nogle søde farver, og jeg har sådan en her sweater i nogle andre farver, som godt nok ikke er uld, som jeg brugte så meget i vinter, som jeg elskede, og derfor var jeg bare sådan, da jeg så den her, jeg blev næsten nødt til at eje den, fordi altså føler jeg sådan, så har jeg lidt variation i stedet for at bare gå i den samme sweater hele vinteren. Men det var alle genbrugsitemsene. Jeg tænker, at jeg viser jer de andre items nu, som ikke er genbrug, så viser jeg beauty, og så viser jeg maden til sidst. Så jeg har sådan to toppe her, som jeg købte, som er sådan helt basic. Jeg har faktisk ikke engang prøvet dem på endnu, men det var fordi, det var sådan en nærmest en dollar store-agtig, hvor at man kunne få sådan en her fin t-shirt i organic cotton til 3 euros, hvilket svarer til ca. 20 kroner, og det synes jeg var ret billigt i forhold til det sådan en her sød fin top i farve. Så dem købte jeg to af, en i orange. Og så egentlig sådan en her mega fin babylyserød. Eller den er ikke engang rigtig babylyserød, den er bare lyserød, føler jeg faktisk. Men de er i hvert fald mega søde. Og jeg følte ikke, det var så mange penge. Og jeg sådan elsker at have sådan nogle basic toppe på, fordi især når de har sådan farver, så sådan er det bare ret pænt, synes jeg. Så det er jo dejligt. Det sidste tøj, jeg har købt, det er inde i en butik, som hedder Uniqlo, eller Uniqlo, eller jeg ved ikke helt, hvordan man siger det, men det er vist nok et japansk brand, som man faktisk også kan købe ind i København, mener jeg, mener ligger lige ved Yorks Passage. Men jeg har købt 3 items derinde, og jeg er mega glad for dem alle sammen. Den bedste ting, jeg har købt, det er nok den her sweater, som er en mega flot grøn farve. Den kostede 29 euros, hvilket er, det ved jeg ikke engang, sådan 250 kroner, tror jeg, eller sådan noget, måske lidt mere. Den er sådan okay stor, jeg tog den også i en medium, for jeg gad ikke have, at den skulle sidde tæt. Jeg ville godt have, at den var sådan lidt sådan oversize, men den er bare mega luksus, og sådan en dejlig mosgrøn-agtig farve. Sådan rigtig skovgrøn, virkelig. Jeg elsker grøn, som jeg nok ved med mine planter, men generelt set er det meget en mega lækker sweater, som jeg er sindssygt glad for. Så købte jeg en basic t-shirt, fordi den var sat ned. Den kostede normalt sådan 10 euro, og den var sat ned til 8, så det var ikke engang særlig meget, den var sat ned. Men jeg synes bare, den er ret fin. Sådan en lyserød, lilla-agtig farve. Den er lyserød, men sådan, den er bare ret lækker. Og jeg mangler sådan nogle farverige basic t-shirts, fordi jeg på det sidste solgte virkelig meget ud af mit tøj, og donerede rigtig meget tøj til sådan genbrug. Fordi at jeg har rigtig meget tøj, jeg ikke bruger, og jeg sådan har samtidig også fået ryddet rigtig meget ud i tøj, som jeg heller ikke kan passe. Så jeg har faktisk ikke så meget tøj tilbage. Eller det har jeg, men sådan i forhold til hvad jeg havde før, har jeg ikke så meget. Så derfor er det også okay, at jeg får lidt nyt. Men ja, det sidste fashion item, jeg vil vise jer, det er et par shorts. Og jeg ved ikke engang rigtig sådan, hvor meget jeg kommer til at bruge dem her, men jeg tror, jeg kommer til at bruge dem ret meget derhjemme. Det er mere sådan, hvor meget jeg kommer til at bruge dem i offentligheden, jeg ikke kan finde ud af, men på den anden side er jeg bare typen, der giver en fuck og kommer til at bruge det sådan hele tiden. Jeg kommer sikkert også til at gå med dem i skolen, og det er heller ikke fordi, de er grimme eller noget, det er bare et helt par basic. I kan nærmest ikke engang se dem, fordi de er så basic, men det er bare sådan sorte shorts. Og så er der sådan nogle, man kan stramme ind med, og så er der vist også lommer, hvilket er fucking luksus. Men det er sådan nogle jogging shorts, og de var nemlig sat ned til 5 euros, hvilket sådan er ingenting. Jeg tror, det er sådan 50 kroner eller sådan noget 40 kroner. Men de er bare ret dejlige, og jeg købte dem i XL, fordi jeg ville godt have, at de sad ret stort. Jeg kan ikke så godt lide, når sådan joggingtøj sidder stramt. Jeg vil godt have, at det sidder løst. Det er også lidt ligesom hoodies. Det må også gerne sidde lidt løst. Men jeg tænkte bare, at de var ret lækre og ret dejlige. I hvert fald til sådan at have på at rende rundt i herhjemme. Og så egentlig også til at sådan have på ude. Jeg er egentlig sådan ret ligeglad. Hvis vi rykker videre i beauty-kategorien, så har jeg faktisk kun 4 ting, og 3 af tingene er den samme ting, så jeg tænker bare, at vi starter med den. Jeg købte sådan 3 Batiste dry shampoo, fordi jeg elsker dry shampoo, og de er altid billigere i udlandet. Jeg tror, jeg betalte cirka 20 eller 30 kroner per styk for dem her, og i Danmark koster de vist sådan 40 kroner per styk, så sådan, jeg sparede alligevel okay meget. By the way, sorry, hvis lyset bliver ved med at skifte. Jeg føler, det ser sådan lidt mærkeligt ud. Men det her, det er bare en en duft, der hedder Light and Breezy Fresh. Og jeg købte bare 3 af de samme, fordi at
Jeg er egentlig ret ligeglad med duften. Jeg vil bare gerne sådan have noget dry shampoo, fordi at jeg bruger det sådan cirka hver anden dag, når mit hår er sådan begyndt at blive lidt irriterende. Så bruger jeg bare det her til at sætte det med, så det er mega luksus. Og den anden beauty ting, jeg købte, det er heller ikke rigtig sådan beauty. Det er bare sådan en her mint lip scrub fra Lush. Der var et tidspunkt, hvor jeg sådan der forgudet sådan noget Lush halløj. Den dufter så dejligt. Og det, der også er mega fedt ved Lush, er, at de er vegan, hvilket betyder, at de sådan... Eller jeg ved ikke, om alle deres ting er vegan. Jo, det er jeg ret sikker på. Men i hvert fald, at den her, jeg er ret sikker på, at alle deres ting er vegan. Men de går rigtig meget op i, at man ikke sådan der tester på dyr, hvilket er mega dejligt og mega vigtigt, synes jeg. Det sidste, jeg vil vise jer, det er mad og drikke. Og først, det er sådan nogle her sesambarer, fordi jeg elsker sådan nogle her sesam crisp flakes. Det er basically bare sådan karamel og sesam, sådan sukkeragtigt, der sådan er blevet lavet sammen til en bar. Og det smager fucking godt. Og det næste, jeg har købt, er mega spændende, og jeg glæder mig mega meget til det. Og jeg skal faktisk lave en video om det. Det er et kagemix, som hedder sød melonkiks. Eller søde melonkiks. Med melonsmag. Det er sådan en her mega cute pakke. Og jeg tænkte at lave sådan en bagevideo, hvor jeg netop bager de her. Og så sådan der ser, hvordan de bliver. Jeg synes bare, de ser mega seje ud. Og jeg synes, det kunne være ret grinerende at lave sådan en video. Så hvis I vil have sådan en video, vil jeg meget gerne skrive noget i kommentarboksen. Eller bare like den her video, sådan, så jeg ved, at det er noget, I gerne vil se. Og det næste, jeg har købt, det er rigtig tungt. Så det skal jeg lige bage herhen. Jeg har været i Bordershoppen. Hvis I har set vloggen, så ved det godt. Men jeg har købt 4 kasser med alkohol. Og det er lidt voldsomt, og til jer, der ikke drikker alkohol, det er helt fair. Men det gør jeg, og jeg har brug for noget. Og det er billigt i Tyskland. Selvom det var overhovedet ikke så billigt, som vi havde forventet. Men det her var ret billigt. Det rekorder lige med 7%, hvilket er fucking luksus. Fordi så bliver man hurtigere stiv. Men det er egentlig bare sådan... Det smager lidt af saftevand, går jeg ud fra. Det er lidt ligesom sommersby-agtig. Den her er med strawberry og lime. Så det er luksus og rigtig tungt. Wow. Jeg mener sådan en her kasse med 24 i kostede sådan 100 kroner, så det er jo egentlig okay billigt. Så købte jeg den her, som er med wildberry smag, og den købte jeg 2 kasser af. Jeg gider ikke lige bære den anden her op, fordi det er sådan lidt irrelevant. Puha. Og så købte jeg en kasse Royal Export, som er øl, fordi ærligt talt, så er jeg fucking dårlig til at drikke øl. Men jeg er virkelig i gang med at øve mig. Jeg havde en periode, hvor sådan, hvis jeg skulle bunde en øl, så brækkede jeg mig. Eller hvis jeg sådan der skulle tage en tår af en øl, eller bare drikke en øl i løbet af en aften, sådan i løbet af noget tid, så ville jeg kaste op. Og jeg ved ikke hvorfor. Jeg sådan gik ud fra lidt i en periode, det var fordi jeg ikke kunne tåle det, men jeg tror faktisk nærmest bare, det var fordi jeg ikke kunne lide det. Fordi her var det sidste, der jeg sådan begyndt stille og roligt at drikke det, og der går det egentlig helt fint. Så ja. Jeg kan rigtig godt lide Royal Export, eller jeg kan i hvert fald godt lide den frem for sådan mange andre øl. Jeg ved ikke lige hvorfor. Jeg synes bare, den er god. Så jeg tænkte, jeg ville købe en kasse af den, fordi den kostede 55 kroner, hvilket var fucking billigt for en kasse øl. Det var lige historien om mig, der øver mig i at drikke øl. Jeg drak ret mange øl i Odense, og jeg tror faktisk, at der var jeg blevet god til det. Skud ud til Odense-vloggen. Men ja, det var sådan set alt for den her video. Jeg håber virkelig, I nød den, og I synes, den var hyggelig at se. Hvis I vil have flere hauls i fremtiden, må I meget gerne like den her video. Og hvis I har nogle videoforslag generelt, så må I også meget gerne skrive noget i kommentarboksen, sådan så jeg ved, hvad I gerne vil se af forskellige videoer. Og ellers er der egentlig ikke så meget andet at sige, når vi forhåbentlig ses meget snart igen. Hej hej!